så gode fingre. Den har været altså tømt. I dag har vi været på Aarhus Universitet til VOL, hvor vi skal dyste i nogle teoretiske og nogle praktiske prøver. Ja, så vi startede med at lave en teoretisk test, og så herefter så vi delt ud på to hold, hvor vi har lavet nogle praktiske, hvor vi har lavet to forskellige forsøg. I dag har Aarhus Universitet besøg af 30 rigtig dygtige gymnasieelever, som deltager i semifinalestævnet i Bio-Olympiaden. Så her på Bioscience er vi selvfølgelig glade for at være værter for de her rigtig dygtige studerende, og vi håber, at de alle sammen har en rigtig god dag på AU, og måske har lyst til at komme tilbage og studere en gang senere i deres liv, enten her eller på et andet institut. Bio-Olympiaden er et arrangement, hvor de allerdygtigste de får lov til at måle sig mod hinanden og mod et internationalt panel, hvis de er så dygtige, at de går videre til den internationale finale, som i år er i Ungarn. Altså, jeg synes klart, det er noget af det spændende ved at være med her i dag. Det er jo klart noget nyt, og det er udfordrende på en helt anden måde, man er vant til. Og det er slet ikke det samme, som du bare lærer ved at gå i skole, gymnasiet. Man bliver ligesom udfordret på en ny måde. Og jeg synes også især, at de her forsøg, nu har jeg lavet et forsøg med dyrefysiologi, men det her med, at man ikke kender det så godt på forhånd, og det her med at prøve sig frem, og niveauet er bare et helt andet sted, og sådan, det der med, at man ikke ved helt konkret det her, mens den netop må prøve sig frem, og sådan, det er virkelig udfordrende.